Jeg har aldrig følt mig lige så kreativ som dem, der kunne tegne eller lave musik og sådan noget. Men så da jeg fandt det her software-teknologi og det her med at kunne programmere, så åbnede der sådan en hel verden for mig. Altså fordi her kunne jeg være kreativ. Og det synes jeg bare helt vildt meget software-teknologi er. Og så, ja, så giver det en mere matematisk måde at være kreativ på, hvilket godt kan lyde lidt tørt for nogen, men jeg tror, der er nogle andre, der synes, det er vildt cool, at det også er muligt. Software-teknologi er fremtiden. Det er et universelt sprog, altså programmering, og man kan være med på alle fronter. Altså, en ting er, at man selv synes, det er sjovt at sidde og skrive en masse kode og få et program, der måske der, der fungerer. Men en anden ting er, at man også kan se, at andre kan bruge det, man har lavet. Og det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Så man kan lave apps til smartphones, og man kan lave computerspil. Ja, så kan man også noget, der ligger længere bag i, som sådan noget for eksempel datasikkerhed og sikkerhed på nettet, som er noget af det, jeg synes, der er vildt spændende, fordi der er rigtig meget matematik i det. Software er jo i alt, altså det nærmest alt, der har strøm på efterhånden, har en computer inde i sig, og så er der noget software, der styrer det. Der er både noget teori, der er noget matematik, der er noget omkring, hvordan strukturerer man software. Der er selvfølgelig en hel masse programmering. Der er noget om algoritmer, og hvad er en algoritme, og hvordan gør man ligesom, hvordan får man algoritmer til at være effektive. Så det er sådan en ret bred palette. But I think now it goes into this alive mode. Det er noget af det fede er faktisk ved uddannelsen herude, at det kan gå så mange forskellige veje. Der er ligesom både noget teoretisk og noget praktisk i det, og man skal fra begge grene forstå, at det er jo begge dele, vi gør, og det er begge dele, der er vigtigt. På det her semester, der har jeg computersystemer, så algoritmer og datastruktur 2, fysik 1, som er sådan et grundfag, og så har jeg også funktionsprogrammering. Altså for eksempel computersystemer, det er et rigtig bredt kursus, men et virkelig fedt kursus, fordi det er også rigtig vigtigt at forstå, når man læser software, alt hardwaren bagved. Og så i det her kursus, der lærer man alt lige fra, hvordan en computer egentlig er lavet, og logikken bag, hvordan en chip fungerer. Og så samtidig så lærer man også en hel masse om, hvordan man så kan optimere det. På det her semester har jeg logikprogrammering, parallelprogrammering og diskret matematik 2. Logikprogrammering handler meget om at opsætte matematiske eller logiske regler. Så er der parallelprogrammering. Det er det, der gør, at din GPS kan køre, samtidig med, at du kan høre musik, når du kører i bilen. Det er vildt spændende. Jeg tror, jeg er blevet overrasket over, hvor meget frit spil man har i forhold til, hvad for nogle kurser man godt kunne tænke sig at tage sig. Det er vildt bredt, men du kan snævre dig ned til lige præcis det, du synes, der er spændende. Og man behøver ikke at beslutte sig fra starten. Jeg arbejder som softwareingeniør hos Zero North, som arbejder med at gøre skibsfart mere grønt. Vores formål er at reducere CO2. Og for at gøre det, så er vores primære område det er optimering af skibsejlads på forskellige måder. En ting er, at man gerne vil have en pæn brugergrænseflade, hvor brugeren kan gå ind og se og bruge vores værktøj på en god måde. Men de underliggende beregninger, hvor vi rent faktisk finder ud, hvad er den rigtige måde at komme fra A til B? Hvordan undgår vi rent faktisk at komme ind i det dårlige vejr? Og hvordan sikrer vi os, at vi sejler med de rigtige hastigheder? Det er den type optimeringsproblemer, som jeg har meget erfaring med, og som jeg ligesom er en del af at løse. Min bachelor i softwareteknologi har været med til at ligesom skabe fundamentet og stifte bekendtskab med den her type optimeringsproblemer, som jeg faktisk sidder og løser hver eneste dag i dag. Der er altså masser af mulighed for at mødes med studiekammerater uden for studiet og lave både ting, der er faglige, for sjov, sådan noget, hvor man sidder og koder sammen og arbejder på et eller andet projekt der, men samtidig også, hvis man bare gerne vil hygge eller drikke en øl eller sådan noget, så er der også mulighed for det. Studiemiljøet på DTU er helt vildt. Der er alle mulige klubber, som studenterforeningen står for. Der er også en masse sportsklubber, så du kan altid finde et eller andet, der passer dig. Hvis du godt kan lide brætspil, jamen, så er det det rigtige sted. Hvis du godt kan lide at feste helt vildt meget, jamen, så er det også det rigtige sted. Der er ikke noget krav til, hvordan du ser ud, eller hvad for noget tøj du har på, eller sådan noget. Du skal bare være præcis den, du er.